Efter vi har holdt valgmøder rundt om forskellige steder i kysten, skal vi fortsætte valgmødet her fra Nuuk. Og vi skal have 3 gange 45 minutter i denne dag. Så der kan være også udskiftning af kandidaterne fra partierne, hvor der vi i mellemtiden vil være 10 minutters pauser. Vi glæder os til at være sammen med jer, seerne, rundt om kysten, og dem, der er her i lokalet. Til alle vores danske seere vil jeg gerne sige, at der er direkte simultantolket udgave i KNR2. Velkommen til udsendelsen indtil klokken 17:30. Jeg skal gentage, at vi skal helst have ro og orden, for der er nogle unge og børn, der lytter. Og vi har trækket lod om, hvem der kommer først, og det bliver Rullok, der først præsenterer sit parti. Ja, tak. Kære vælgere og førstegangsvælgere. Og vi er glade for, at vi kommer som det første i denne partirunde. Vi prioriterer alt muligt fra imellem styring af det offentlige, hvor vi prioriterer alle borgere, uanset hvor det bor, og prioriterer dem politisk. Og det vigtigste ressourcer i Grønland er børn og unge, og derfor skal vi benytte vores grønlandske materialer og bygge nogle nye skoler og genopbygge de faldefærdige skoler, vi har. Og ikke alene tænker på et byggefirma og prioritere det hjemmehørende virksomheder. 1 minut til demokraterne. Værsgo. Vi har igen rigtig mange år i politikken med rigtig mange løfter, og det har resulteret, at vi har ventet i længere tid, og vi har brug for en forandring i samfundet, og at kunne kræve er en sådan ting, at vi har fået et pligt og opfordring, og vi vil gerne vende om fra vores side og køre med opgaverne. Vi er trætte af tomme løfter. Vi ved godt, hvad udfordringerne er. Vi har en formand, der tror på vores kundskaber og tror på, at vi kan selv, og vi kan opnå selvstændighed. Og vi har en lys fremtid, som vores formand tror på. Vi er på vej til en lysere fremtid. Glædelig, god valg og glædelig kvindernes internationale kampdag. Tak til demokraterne med deres 1 minut, så vi går over til Inuit Ataqatigiit. Værsgo. Jeg hedder Nivi Russing, og jeg vil gerne starte med at sige glædelig internationale kvinders kampdag. Og tusind tak for den valgkamp, der er ved at gå til ende. Vi prioriterer, at vi skal have nogle gode vilkår, og vi prioriterer en god samarbejde med andre partier. I forhold til overgangen til statsdannelsen, så prioriterer, at vi involverer det unge, fordi vi er dem, der skal lede Grønland i fremtiden. Kloge unge med forskellige artede kundskaber skal vi i samarbejde med dem og prioritere, at vi udvikler landet. Ud fra vores kultur skal vi danne rammerne, det vi prioriterer. Hold sammen med os, vi skal holde sammen med jer. Vi siger tak til Inuit Ataqatigiit. Efter dem, så vil vi gå over til Siumut. 1 minut starter nu. Værsgo. Tak.
Kære medborgere og dem, der er tilstedeværende her, og dem, der er alle seerne, for det første glædelig kvindernes national kampdag. Kvinder er en stor ressource, og tusind tak for jeres indsats. Siumut kommer til valg på med nogle unge og kvindelige kandidater, så vi kan klare opgaverne mere, som vi har gjort i rigtig mange år, er klar til yderligere mange opgaver, og dertil har vi de rette ressourcer og ved, hvordan vi skal arbejde, og vi skal alle sammen gå videre med det rette samarbejdsvillighed, som vi har. Tusind tak for det. Efter Siumut har præsenteret i 1 minut, så vi går over til den leder. 1 minut starter her og nu. Værsgo. Kære medborgere, det er ikke fordi, man prøver at styre tingene forkert, men man kan være i tvivl omkring det. Vi er ikke i tvivl. Vi kan se, hvordan vi kan løse problemerne. Vi kan ikke ignorere tingene, der bliver værre. Fra dag til dag, der har det hårdt, bliver ikke færre, men I er stærke. For dem, der er ramt og har det hårdt til hverdag, har sagt direkte til mig, at det ikke engang kan forestille, hvordan det kan blive ældre. Så hvorfor skal der så være obligatorisk pensionsordning? Vi skal med hjertet prioritere dem, og uden tvivl servicere dem, kære medborgere, med en stemme. Du bliver den, der er afgørende. God valg. Tak til deres introduktion, og så går over til det sødt. En af vores digtere, Henrik Lund, har sagt, det samme gælder for samarbejde med andre lande. Vi skal igennem opnå samarbejde og handel med andre lande. Der bliver flere, der dør af en bestemt område, og inden 30 dage skal der udarbejdes en behandlingsplan i sundhedsvæsenet. Desuden har i 2017 foreslået, at det sundhedsvæsen skal overtages af Danmark. Vi skal sikre obligatorisk, der er gået 1 minut. God valg den 11. marts. I har fået 1 minut alle sammen, alle partier, så vil vi gå over til spørgsmålet, der kommer herfra. GO Jens Torin, værsgo. Ja, første med et spørgsmål af Gaka Agnubisen, som har et spørgsmål om at løfte i flok. Før jeg stiller mit spørgsmål, vil jeg gerne lige forklare mig. Jeg er måske ligesom mange andre en, der har været på uddannelse og erfaringer fra både Grønland og Danmark. Men hvor forskellige de her to forskellige levevis er, der synes jeg, at den debat fylder meget lidt. Ja, I snakker om rigtig mange ting, men i mit land, hvis jeg skal have gode karakterer her i mit land, så skal jeg være dygtig til dansk. Hvordan er det, at vi kan styrke vores kultur her i landet? Fordi jeg er født her i landet, jeg er ikke dansker, og jeg har ikke dansk kultur. Ja, spørgsmålet. Gaga, jeg forstår dit spørgsmål således. Du må gerne lige komme tilbage herop igen. Jeg forstår dit spørgsmål således. Vil du gerne lige gentage dit spørgsmål? Altså, det er alt for stor vane i dag
at vi er uenige. Vi lever jo sammen. Vi er i familie med hinanden, både danskerne og grønlænderne. Der er også andre kulturer, der er kommet til. Hvordan er det, at vi sådan helt grundlæggende kan finde et fælles forståelsespunkt, og hvordan er det, man vil arbejde med det rent juridisk? Forstod I spørgsmålet? Altså, hvem vil arbejde med det her? Er det forståeligt? Jeg forstår spørgsmålet sådan, at styrke kulturen her i landet? Nej, det er ikke det, det handler om. Vi har 2 kulturer, som lever sammen her i landet, og nu er der måske 3 kulturer. At have mere respekt for hinanden rent kulturmæssigt, altså det at kende til hinanden. Grønlandsk, dansk. Ja, altså at der skal være mere kultur mellem folkeslagene. Ja, rent kulturelt. Vi kan ikke altid være uenige omkring de her kulturforskelligheder. Tak til Gaga. Tak for spørgsmålet. Og Rutlap vil gerne svare på det. Tak til spørgsmålsstilleren. Det var meget tydeligt, det du spurgte om. Selvfølgelig er det absolut vigtigt, at vi grønlændere indbyrdes, at vi skal tage udgangspunkt i os selv i forhold til det, for at opnå det, du spørger om. Den måde, som det kører på i dag, som samfund, som kultur, og på rigtig mange måder, så har vi mistet en hel masse ting i de sidste par årtier. Så det grønlandske samfund har på mange måder mistet rigtig meget kulturelt og åndeligt, fordi vi kan ikke hele tiden blive ved med at tilpasse os til andre lande. Og derfor, efter den 11. marts, efter valget, så er jeg meget forhåbningsfuld over for, at samfundet vil begynde at arbejde ud fra sig selv, og at folk vil stemme på dem, der vil arbejde ud fra grønlænderne selv. Det skal være med udgangspunkt i os selv, at vi kan arbejde med andre kulturer. Der bliver spurgt om respekt. Kan du ikke svare på det her med respekt mellem kulturer? Jo, når man tænker på, hvor vi er nået til nu. Altså lige nu har vi ikke en kultur, hvor vi har kontakt til andre kulturer med udgangspunkt i os selv, men det system, vi har udviklet. Tak til Erik Lange. Nu er det så Siumut Jesvane. Jo, tak. Respekt kan påvirkes af mange forskellige faktorer, og det handler også om den måde, som vi snakker sammen på i Inatsisartut. Og der er også nogen, der kan misforstå det, som vi siger, og måske forstår det helt anderledes, end det, man prøver at sige. Men selvfølgelig, det der er grundlæggende for landet, og det er det, som vi ikke vil gå væk fra, det er, at vi skal værdisætte vores værdier. Og det er også en af de ting, som der bliver klaget over lige nu, at når vi er en del af Danmark, så føler vi nogle gange, at vi er de små i det fællesskab, og det er den respekt, som vi er nødt til at prøve at gøre noget ved. Og det har vi har sagt, at vores forfædre har boet i bygder, men deres afstedkommere, de er blandt andet blevet blødblandet. Men det er ikke det, respekt handler om. Vi skal snakke sammen, men så skal vi også snakke sammen om at respektere andre. Vi vil gerne blive en stat. Altså, hvem er det, man skal snakke om? Det er i forhold til, hvem vi gerne vil snakke om med hensyn til vores egen udvikling. Der er så stor interesse for os lige nu. Kan du komme med et forslag om, hvem man kan snakke om? Kan du komme med et forslag om, hvem vi kan snakke om sammen med?
Det, som de spørger om, det er respekt og tolerance for hinanden, altså på grund af hudfarve og andet. Altså det er det, som det spørgsmål ligger ude hos os alle sammen, men det ligger også i den måde, som vi snakker til hinanden på. Og det er også derfor, det er også der, vi prøver at sige, at det skal respekteres, de forskelle. Tak til Mathilda, tak til Gaga for dit spørgsmål. Jeg forstår dit spørgsmål således, at lige nu her i landet er det ikke kun danskere, det er ikke kun grønlændere, der er også en hel masse andre, der bor her nu. Men det er nærmest som om, at man nærmest er bange for at sige, at grønlænderne, de skal altså også prioriteres først. Altså uanset hvor i verden man er, så etablerer man sit eget land med udgangspunkt i sit eget sprog, kultur osv. Det er ikke fordi, man skal udstøde noget, nej. Men det er med udgangspunkt i sig selv, at man etablerer sit land, og så kan man stille krav til andre om, at det er det, man skal følge. Det er det, vi gerne vil. Vi skal tage udgangspunkt i sig selv, og så udstøder man heller ikke nogen, fordi vi grønlænder, når vi grønlænder på et tidspunkt ikke bliver udstødt i vores eget land. Demokraterne har også markeret. Vi synes, at man er nødt til at se på her i landet. Altså, vi skal kunne stille krav. Den måde, vi bliver set på fra Danmark, der kan vi se de sidste par dage, hvor stor en skævvridning der er. Hvor lidt respekt der er. Selvom vi er i et rigsfællesskab sammen, det er vi nødt til at ændre. Vi byder enhver velkommen her i landet. Så snart der kommer en dansker her i landet, så begynder vi at snakke dansk til dem. Hvor er vores krav? Vi er nødt til at stille krav til dem, netop fordi, altså hvorfor er det, at når asiaterne kommer til Grønland, så lærer de grønlandsk nærmest med det samme. Det er også fordi, vi er nødt til at stille meget tydeligere krav, og vi er nødt til at prioritere vores sprog, også inden for administrationen. Fordi det er vores styrke og en del af vores identitet. Og vi er også nødt til at tænke på, hvor hævngivende vi skal være til rigsfællesskabet. Hvordan kan man opnå tolerance og respekt? Jeg synes, vi har givet en hel masse hjertevarme ud i rigtig mange år, og hvordan er det så, vi bliver behandlet lige nu? Vi er nødt til at få dem til at åbne øjnene op. De skal ikke kun være rare ved os, når de er ved at miste os. Det billede er vi nødt til at vende op og ned på, fordi vi har også vores egne evner og vores egne handlemuligheder. Tak til Nivi Olsen. Respekt og tolerance. Rent kulturelt. Inuit Ataqatigiit. Ja, tak for spørgsmålet. Jeg blev færdig med folkeskolen, hvor jeg havde et ret godt indblik i dansk kultur. Men jeg blev så færdig uden at kende særlig godt til min egen kultur. For det første er det vigtigt, at vi grønlændere kender til vores kultur og vores historie og vores værdier. Det er dem, vi skal kende først. Fordi det er sådan nogle ting, man har glemt i forbindelse med kolonitiden. Vi har fået fjernet vores identitet, men vi skal claime vores identitet. Og så kan vi sige til andre, hvordan de bedre kan forstå os. Og der synes jeg, at det er meget vigtigt med folkeskolen, fordi det er der, vi udvikler os. Det er der, vi bruger rigtig meget tid på at lære. Og der kan vi bruge til, at vi grønlændere kan lære om vores egen kultur. Tak. Hvad så med respekt og tolerance? Hvordan kan man opnå det? Altså, vi grønlændere er meget dygtige til at respektere hinanden, og der er det også nogle af vores værdier. Altså, vi er fra små samfund, og der er det meget vigtigt, at man har respekt for hinanden. Altså, vi kan være rollemodeller og vise, hvordan er det, man kan bruge respekt og tolerance her i landet. Tak til Inuit Ataqatigiit. Atassut. Ja, det er et kendetegn for os grønlændere, at vi har respekt for hinanden. Altså når der er nogen, der kommer fra udlandet, så respekterer vi dem, vi er venlige over for dem. Vi har også levet sammen med danskerne i flere hundrede år nu. Men det er altså også på tide, at danskerne og også andre udlændinge viser noget respekt og tolerance over for os. Vi er et meget lille folkefærd, og vi er kendt for at være rare over for vores medmennesker, venlige over for vores medmennesker, men så skal vi også være bedre til at stille krav for den danske stat.
hvor vi siger, at I, den danske stat, I er også nødt til at vise noget mere tolerance og respekt. Tak til Adasut Neve fra Demokraterne, du har markeret. Ja, jeg synes også, at det er meget voldsomt her i landet, det som vi har været udsat for i de sidste mange dage og mange år. Der er spiralsagen, fratagelse af børn og manglende kendskab til vores kultur. Altså, der er stadig mange danskere, som tror, vi bor i snehytter og er tæt på isbjørne, altså at vi nærmest har dem som kæledyr. Sådan nogle forhold, dem er simpelthen nødt til at høre op. Og det her med, at vi tilgiver så let, det tror jeg, vi er nødt til at tænke lidt mere over. Fordi de her ting, der blandt andet skal organiseres, det er politiet, dem der arbejder med det samme arbejde. Hvorfor er det, at en grønlandsk politibetjent stadig i dag får mindre i løn, selvom vedkommende arbejder med udgangspunkt i sit eget sprog og sit eget land? Altså nu snakker vi jo om Inatsisartut-valget. Jeg synes, at sådan nogle ting, det er meget skævvridende. Og vi er også nødt til at være bedre til at kunne stille krav. Og også dem, der sidder i Folketinget nu, som også stiller op her, de sidder med et meget vigtigt stykke arbejde, og nu er det på tide, at de også løfter nogle opgaver for os. I har også markeret. Ja, grundlæggende for den her manglende respekt, det er, at de love, der er gældende, de er jo ikke lavet til os. Og det er derfor, at vi er nødt til at lave vores egen lov, som vi selv skal følge, som er tilpasset til os. Det er det, vi mangler. Lige nu har vi i mange år tilpasset os dem, der ankommer her til landet. Og når de ikke kan snakke til os med vores eget sprog, så forklarer vi tingene for dem på deres sprog. Det er den respekt, som vi giver. Tak. Tak til Rutlaq, Vivian Motzfeldt. Ja, jeg synes, det er meget vigtigt, at med hensyn til vejen til selvstændighed og statsdannelse, når man snakker om det her, så er det vigtigt, hvordan vi formgiver tingene her i landet. Det er et spørgsmål om borgerskab, og der handler det om, at vi som samlet som et samfund, hvad er det for nogle krav, vi skal stille? Det er det, der er kernen i det her spørgsmål. Vi har også sagt tydeligt, at den familielivsførelse, altså den måde, som vi er samlet på, også at det, at man skal være mere imødekommende, det er det, som vi har behov for i lang tid. Hvis der er rigtig mange ting, der skal køre godt økonomisk, så har vi et behov for folk, der kommer og arbejder udefra, og dem skal vi stille gode rammer for. Og hvad enten det er inden for rigsfællesskabet, i den sidste koalitionsregering, der har man arbejdet rigtig meget på, at den stat, som vi arbejder indenfor, der skal vi ikke være underdanige, men at vi skal arbejde på lige fod. Det har vi arbejdet for på rigtig mange punkter. Det eneste, jeg kan se, det er, at man skal udvikle samarbejdet, men de lande, som vi samarbejder med, de skal alle sammen arbejde sammen med os ligeværdigt. Vivian Motzfeldt, i forhold til dem, der ankommer udefra, hvis jeg strammer op på kravene. Dem, der ankommer udefra, og der handler det om et borgerskabsspørgsmål, altså andre. Selvfølgelig skal vi på samme måde lave udvikling her i landet, men vi har været alt for dårlige til integration indtil nu, og jeg synes, vi skal have meget mere fokus på en integrationspolitik. Tak til Vivian Motzfeldt, Nalarak. Ja, tak fordi det blev nævnt af politiets løn. Selvom det ikke har noget med Folketinget at gøre, så er jeg glad for at høre, at det er noget, som man har snakket om i 40 år, og som man ikke længere kan snakke om, således at det nu i København, dem der så har man fået den samme løn, selvom politikerne, man har sagt, at politikerne ikke må blande sig, og så har jeg også sagt, at i forhold til andre lande, nu har man så etableret et kontor her, og det er noget, der er relevant i forhold til tolerance og respekt, men jeg kan også høre, altså hvordan er det, man har tænkt sig at arbejde med det fra Inatsisartut. Men nu har man åbnet op med det her med folk, der kommer udefra.
kan vi være enige om, at med udgangspunkt i det, at vi skal prioritere vores hjemmehørende, vores landsmænd, og at vi nu skal stille krav om, at efter man har etableret det her kontor, at vi nu skal til at stille krav over for udlændinge og udefrakommende arbejdskraft. Når der er nogle danske enklaver, nogle udenlandske enklaver og grønlandske enklaver, hvis vi skal modarbejde det, lad os arbejde sammen om det. Tak til Naderak. Nu er det IA. Respekt og tolerance, det er at have respekt for hinanden. Og det er noget, man skal udvikle på blandt folkefærd hele tiden. Børn og unge og vi voksne. Vi respekterer hinanden, og der skal vi altid have fokus på. Og derudover, inden for os selv, hvis vi opnår respekt inden for os selv, så skal vi altid prøve at opnå, at selvfølgelig når der kommer nogen fra andre lande, så skal de selvfølgelig også respektere den måde, som vi er sammen på her i landet. Og det skal vi også prøve at opnå. Vi skal ikke kun have udefrakommende, der arbejder her, men også stille krav, således en udlænding, hvorvidt det er en dansker eller en anden, så at de skal kende til vores kultur, eller få kendskab til vores kultur, og de skal få kendskab til vores sprog, og det er det, som vi altid skal prøve at opnå. Og det er noget, som man inden for uddannelserne, og uanset hvor det er alle steder, hvor der bliver lavet udvikling, der skal man have fokus på det, således at vi får lavet udvikling på respekt og tolerance. Og tak til IA, at der sæt. Respekt og tolerance, så frem det skal ske, så hvis vi kigger på Færøerne, så er der en integrationspakke. Det vil sige, at man kræver, at dem, der kommer og arbejder, så skal der i en vis tid skal lære og have danne sig forståelse for kultur og sprog, og dette kan vi i Grønland kræve det samme. Det bør vi arbejde for. Derfor vil Atassut i den kommende valgperiode arbejde på en opdatering af selvstyreloven, så der kan være en gensidig ligeværdighed mellem Danmark og Grønland. Og nu vil der være en spørgsmål fra Bagmed fra John Petersen. Lad os høre. Høje priser og inflation. Vil vi gerne arbejde med det? Meget klar spørgsmål. Høje priser af varer og hvor hus SU ikke vokser med. Hvem vil gerne arbejde for inflation og SU? Ja, det vilkår, vi lever i, og dem, der har det hårdt, og det bliver værre for os alle sammen. Nu til dags politikere, der arbejder med det, og dem, der godkender disse, når det kommer op på talerstolen, så er det jo en af de grunde, at vi har disse forhold. Og i forhold til det unges uddannelse og deres SU, så bliver det nødt til at det tilpasse til inflation og de nugældende priser. Så I vil arbejde på at forhøje SU'et. Ja, det skal tilpasses uanset hvad. Ja, det er vores svar. Efter Rutlak, så vi går over til Naderak. Ja, tak. Tak for spørgsmålsstilleren. Jeg vil først præcisere, at det ikke kun studerende, der bliver ramt her. Vi er alle sammen ramt. Men hvorfor er vi endt herude? Nu, den omsætning, der får priserne til at vokse, og hvis vi forhøjelse af lønnen og forhøjelse af leje, husleje for eksempel, og den cirkulære, og vi kører i ring,
Men her, hvis vi skal gøre noget ved det, så kan vi ikke undgå, at vi hurtigst muligt gør noget ved det selvstyreejede eller offentlige ejede selskaber. Der er tale om uddannelsesstøtte. Jamen, spørgsmålet gik ud på, at det voksende priser, hvor Electric Line har forhøjet priserne, og huslejepriser, og el- og varmepriser. Alle de her ting stiger, så vi kan ikke bare give borgerne penge, men vi bliver nødt til at sænke priserne. Men der er også inflation i den globale. Det er jo ikke rigtigt. Det er ikke rigtigt. Effekten er, påvirkningen er for os, at jeg bliver næsten nødt til at sige, at det er oliepriserne, som man næsten kalder for afgifter. Vi har også nævnt HFU, den tunge brændstof, som er blevet forhøjet, og det er os, der får til, at priserne stiger. Vi bliver nødt til at kigge på omkring det her. Det er ikke udefrakommende, det er indefrakommende, at vi øger priserne. Svane fra Siumut. Vi kender alle sammen godt, at der er inflation, også i Grønland. Så derfor, en af de ting, vi har drøftet i Siumut, at finansloven, dem vi vil kigge på, og kigge på den her obligatoriske overskud, der er, og måske gøre noget ved det. Og vi bliver nødt til at kigge på de reelle priser, så vi ikke får de store overraskelser, når priserne stiger. Så vi har planer om at benytte overskud til at sænke priserne. Og det skal vi fortsætte med. Og kigge på selve finansloven. For eksempel siger vi, at i de 4 år skal der være overskud uanset hvad. Og der taler om øgelse af uddannelsesstøtten. Og jeg siger, vi vil gerne arbejde på, at vi får bedre købekraft. Som Pelle Proberg fra Naleraq siger, at vi kigger på hele samfundet. Det samme vil vi gøre fra Siumut og tilpasse området og arbejde på det. Demokraterne har også markeret. I 2014, da var en del af koalitionen, så er det en af det første, vi arbejder på, at man fulgte, at SU skulle følge inflationen. Og dette har de studerende også mærket, men priserne stiger hurtigere. Men en ting, som jeg vil pointere på, det er, hvorfor er det så, varerne så dyre? Naalakkersuisuts arbejde med fiskeriloven vil allerede være en nedstigning med 100 millioner, og der er allerede nogle konsekvenser. Og vi er i gang med at få omsætning til at vokse med for eksempel store projekter af lufthavne. Skal man forhøje SU? Ja, SU skal følge inflation. Og en anden ting, hvorfor er internettet så dyrt, selvom DUSES er ejet af samfundet? Hvorfor skal der så være så stor overskud i DUSES, og borgerne skal betale 1100 kroner om måneden, og vi ejer det. Vi vil være en del af arbejdet med SU. Vi vil på alle måder sænke priser og forhøje SU, men vi skal heller ikke holde valgflæsk, som vi ikke kan holde, og det skal folk forstå, når det stemmer. Nu vi går over til Inuit Ataqatigiit. Vi vil fra Inuit Ataqatigiit sikre, at der vil være en voksende SU
der følger inflationen. Og det skal vi selvfølgelig fortsætte med. Og ikke alene hos studerende, men det skal gælde det samme for de ældre. Og pensionen skal også vokse med inflationen. Det samme med uddannelsesstøtte. Jeg skal lige nævne, at uddannelse er en sikring for fremtiden. At få have nogle bedre vilkår. Og det er for at sikre, at man får en god løn. Det er en investering, og det kan godt betale sig, selvom man har en lav uddannelsesstøtte. Men jeg skal lige også nævne, at når man er studerende, så betyder det ikke, at man kan arbejde ved siden af. Så på den måde kan man sikre, at man har en større indtægt. Og der er rigtig mange, der ikke får SU i verden, og som selv betaler for deres uddannelse. Og det sødt for det første er det studerende en stor del af vores fremtid, og vi skal sikre, at det bedste vilkår for det studerende. Vi har foreslået en forslag for at SU skulle stige, som skal følge inflationen. Det er ikke alene det. Det er ikke alene studerende, der bliver ramt af de høje priser. Og vi vil gerne sænke skatten til 30% og pension, ingen skat. Så er der spørgsmål fra Jens Thorin. Du sidder sammen med nogen her. Det næste bliver Lisa Jacobsen, der har et spørgsmål om kræftbehandlinger, efterfølgende behandlinger efter kræft. Jeg har haft kræft, og i livmoderen efterhjælp, så blev min livmoder fjernet, og men efter min kræftcyst er blevet fjernet, så blev den ikke syet ordentligt igen. Men da jeg prøvede at fik hjælp efterfølgende, hvor mange giver op med at få hjælp, så frem det ikke får den nødvendige hjælp, så vil jeg gerne have, at de politikerne forstår, at der skal være en ordentlig efterhjælp efter behandlingerne. Og det for det andet, at man skal sikre, at det får det rigtige hjælp i forhold til piller og medicin resten af livet, for eksempel. Der sødt har markeret først. Ja, vores sundhedsvæsen er stærkt udfordret i de sidste par år. Det ved vi godt alle sammen. Men Adasut har blandt andet stillet forslag om, at hvis man er blevet ramt af kræft, så skal der være en behandlingsplan. Inden for 30 dage, fra man er blevet diagnosticeret, så vil man sikre, at dem, der er blevet ramt af kræft, altså der er mange, der dør af kræft desværre. Tallene viser, at vi har en større dødelighed af kræft her i landet, set i forhold til de nordiske lande, men at der synes vi gerne prøve at opnå, at dem, der er blevet ramt af kræft, at de inden for 30 dage skal have en behandlingsplan. Men ja, der bliver spurgt om det her. Efter behandlingen fik hun at vide, at hun havde det godt, men hvad kan man gøre efter en behandling? Ja, man kan blandt andet
nævne, at efter en kirurgisk operation, altså hvis man har oplevet manglende kvalitet eller dårlig kvalitet, så har man mulighed for at klage til sundhedsvæsenet. Og den mulighed, den skal man være bedre til at kommunikere fra sundhedsvæsenets side. Men vi skal selvfølgelig kunne tage til læge, hvis vi bliver syge. Jes Svane. Det her krav om, eller ret til behandling, det er allerede blevet godkendt. Altså det er allerede blevet godkendt, at man har ret til behandling senest 30 dage efter en diagnose. Men lige nu mangler vi rigtig meget faglært arbejdskraft ude på sundhedsvæsenet. Men fra Siumuts side, så er det en af de vigtigste ting, som vi skal arbejde på. Der er 1,7 milliarder, som vi er oppe på nu, som vi bruger på sundhedsvæsenet. Og så har vi samtidig stigende arbejdsmangel, samtidig med, at vi hele tiden får højere udgifter. Altså, vi går all in på at sikre, at vi får den lægehjælp, som vi har behov for. Og det kan man måske gøre ved at afsætte flere midler til det. Men det handler også om velfærd, når man henvender sig til sundhedsvæsenet. Og hvis sundhedsvæsenet kører godt, så vil det være mere beroligende for os alle sammen, og det tror jeg er vejen frem. Jes Svane, tak. Nalerach har markeret. Jo, og tak, fordi du har delt med os, Lise. Som politiker, så skal man være opmærksom på, at man ikke selv er læge, fordi nogle gange kan det godt være svært at sige, hvor det er gået galt. Så det, vi skal prøve at sikre, det er, at vi skal prøve at få det sådan, så lægerne kan arbejde eller servicere på bedst mulig vis. Lige nu er vi næsten 20.000 her i Nuuk, og vi prøver at hjælpe alle andre på kysten, hvor vi får dem hertil. Så for at gøre noget ved lægemanglen rundt omkring på kysten, og for at få mere tid til de enkelte på kysten, der har vi allerede nogle planer på plads. Det er rigtigt, at vi har også nogle tilføjelser til eksisterende planer. Det er det, man kalder behandlingsgaranti i Danmark. Men det, jeg kan høre, der efterspørger, det er, om man på en eller anden måde, når man har været ude for et eller andet, og man har lovning på, at man har ret til behandling inden for 30 dage, så synes jeg også, det er vigtigt, at man har ret til noget behandling på et senere tidspunkt. Men det behøver ikke kun være danske læger, som vi får her til landet. Hvis vi kunne få læger ud på resten af kysten, hvis samtlige byer og bygder kunne få en læge, så ville det være bedre. Altså hvis de havde tid til den enkelte patient. Altså nu har de jo alt for travlt til at have tid til den enkelte patient. Inuit Ataqatigiit er markeret. Ja, det er absolut nødvendigt, at dem, der har været ude for et svært sygdomsforløb, kræft eller andet, når de har modtaget behandling, så skal de have nogle stabile check-ups eller kontrol, og det er noget, vi har prøvet at tænke ind i planerne og strategierne. Men det er også svært at få strategierne til at køre efter hensigten, fordi der sker en rigtig stor udskiftning blandt lægerne. Derfor ser vi rigtig meget på de her forskellige journaliseringsmetoder over internettet, så man kan se på, hvem det er, der skal have behandling hvor, og så skal man også sikre, at de får noget efterbehandling eller opfølgende kontrol på et senere tidspunkt, og det vil vi arbejde for i Inuit Ataqatigiit. Og dem, der føler, at de ikke får opdaget deres kræft, eller altså ikke føler, at de får ordentlig betjening i sundhedsvæsenet. Altså hvis det skal være nemmere at få rejse til Rigshospitalet, hvis der er mistanke om kræft. Og efter IA, så er det Rutlaq og demokraterne. Hvem vil først? Rutlaq. I de sidste 30 år, så har vi overtaget sundhedsvæsenet, men det er utroligt, at dem, der har fået behandling, og dem, der skal i behandling,
at de plejer at sige til deres medborgere, altså i forhold til hvilke effekter de har fået, eller gener de har fået fra deres behandling. Men så skal vi også tænke på, at arbejdet inden for sundhedsvæsenet, som det er i dag, så vil man måske ikke kunne lave den bedst mulige service, fordi sundhedsvæsenet rent politisk, det er noget, som vi hele tiden snakker om politisk. Det skal være sådan her, det skal være sådan, det skal være sådan. Og patientomsorgen, det skal være sådan. Men vi kigger aldrig på personalets vilkår. Hvis vi ordner personalets vilkår på en god måde, og også rent administrativt, udstyrsmæssigt og på andre måder, så vil det ikke længere være så trangt, fordi de arbejder meget trangt lige nu, hvor de får en opgave oven på den anden, og det kan vi ikke blive ved med. Derfor er det måske noget, man skal tænke nærmere over, at dem, der arbejder inden for sundhedsområdet i dag, altså dem, der skal man sammen med dem, hvis vi kan køre sagerne sammen med dem, og så kan vi sikre, at dem, der skal i behandling, og dem, der har været i behandling, om hvordan man kan få en bedre ordning på det. Man kan ikke beslutte det hele ovenfra politisk for de her mennesker. Ja, minutterne går hurtigt, så demokraterne, I får det sidste svarmulighed. For det første, så har vi hjerte og sympati for dem, der er blevet ramt af kræft. Fra demokraternes side, så synes vi, at vi har stillet forslag til området i sidste valgperiode i forhold til, hvordan man på et tidligere tidspunkt kan opdage kræftsygdom, og det har vi prøvet at åbne op for. Og efterfølgende, så har vi etableret en klageportal, en eller anden klageadgang, hvis man føler, at man er blevet, hvis man har fået noget forkert behandling, eller fået et forkert meddelelse. Men det, som vi også gerne vil prøve at sige, altså vi vil gerne lette på sundhedsvæsensområdet i næste valgperiode. Ja, alle har en mobil. Hvorfor kan man ikke gøre det lettere, således at vi kan løse opgaverne på et mere effektivt område? Man bruger rigtig mange kræfter på at ringe til sundhedsvæsenet og blive og vente på telefonen. Den tid kunne man bruge til at løse opgaverne på en anden måde. Og der så fra demokraternes side, så vil jeg også prøve at sige, at der er alt for mange af vores mænd, som har smerter eller andet, som ikke går til sundhedsvæsenet, fordi de ikke vil tage til læge, fordi de bare får nogle pamoler. Og det må vi gøre noget ved, fordi vi mister alt for mange. Den første del er slut nu, og den anden del snakker 14:45. Vi holder en lille 10 minutters pause. 15:55 håber jeg, at I ser med igen.